Eksekvering, hvad er det for noget? Og ikke mindst, hvorfor er det så svært? Masser af virksomheder har lavet nye strategier de sidste par år. Endnu flere har redigeret og lavet om. Krise, kunderne gør noget andet. Organisationen bliver udsat for pres. Vi må gøre noget nyt, vi må lave en ny strategi. Men bliver den implementeret? Bliver den eksekveret? Det kan man sætte på ligning, og ved at sætte det på ligning kan man forstå eksekveringens dele og elementer og finde ud af, hvad det er for nogle variable, man skal skrue på. Eksekveringsligningen. Eksekvering, hvad er det lige med? Først og fremmest er det lige retning. Uanset om du er en stor global virksomhed eller en lille afdeling i en virksomhed, så har du behov for retning. Du har behov for at vide, hvor vi er på vej hen. Hvad er det for et fremtidsbillede? Hvad er det for en brændende vision og et brændende mål, vi arbejder hen imod? Ikke bare næste måned, men måske de næste 3-4 år. Det skal fortælles, og der skal måske endda sættes mål på. Hvad er det mere? Det er oversættelse. Det er oversættelse af den her retning til den enkelte enhed. Hvad betyder det for os? Og ikke mindst, hvad skal vi gøre helt konkret i dag, i morgen, og i overmorgen og næste måned? Hvad er det for nogle nye ting, vi skal sætte i søen, og hvordan hænger vores drift sammen med den nye retning? Og endelig, ikke sidst, men ikke mindst, mennesker. Rigtige mennesker skal rent faktisk gøre noget konkret, og det er her, hvor rigtig mange går galt. Vi glemmer at organisere os til succes. Vi glemmer at tænke over, hvordan den enkelte medarbejders mål peger op i strategien, og vi glemmer at tage den udfordring op, ledelsen under eksekveringen, hvordan vi takler det. Vi eksekverer ved at skabe retning, fortælle historien, oversætte den, eventuelt ved brug af strategikort, organiseres til succes, kigge på kompetencer, ressourcer, er vi rigtige mennesker, der laver de rigtige ting. Gør vi alle de her 3 ting, så har vi eksekvering. Tak for nu.